det ville gøre min dag meget nemmere, tror jeg. Det ville gøre, at jeg slappede mere af, jeg bliver mindre stresset, og ja, jeg har bare mere overskud, tror jeg. For så ville jeg have en masse tid til at kunne fordybe mig i alt muligt andet, som for eksempel at være på i undervisningen. Jeg er ikke særlig vild med lektier. Det ville give noget frihed og noget plads til at ligesom være mig selv. Og det har været rigtig hyggeligt. Det var en sød person, og jeg fik personen til at gøre rent, fordi det gider jeg ikke selv at gøre. Jeg har helt klart haft en masse tid til at kunne være mig selv, og der har slet ikke været så mange pligter, jeg skulle tage mig af og stresse omkring. Det har gjort, at jeg kan fokusere på mine lektier. Fritid, venner, fest. Ja. Jeg kan nå at være sammen med min lillebror, og jeg kan sidde og se en film med min mor, uden at vi skal gå og stresse og rydde op og tage opvasken og sådan nogle ting. Det er dejligt. Køb mig et hus, tror jeg. Og en bil. Og nogle masse Chanel-tasker.